Jeg hedder Lars, jeg er 47 år. Jeg er født og opvokset i Aalborg. Min far og mor var gift de første 6 år af mit liv, og der boede jeg sammen med dem og så min lillesøster. Jeg var den førstfødte, min fars og mors første barn, og min farmors første barnebarn. Så da jeg var lille, kom min farmor om natten, når hun var fri fra arbejde på den restaurant, hun arbejdede på, så kom hun og hentede mig samtidig og havde mig med op i deres kolonihave. Og faktisk, nu er det første, jeg husker i mit liv, der er, jeg ligger på bagsædet af en taxa og kan se månen, mens taxaen kører. Og allerede der havde jeg jo fjernet mig lidt fra mine forældre, fordi jeg var meget sammen med min farmor og bedstefar. Og jeg blev også på en måde fjernet fra min lillesøster i det her jo. Så da min far og mor blev skilt, der var jeg ikke så ked af, at jeg ikke havde dem sammen mere. Jeg blev ved min far, og min mor tog min lillesøster med sig og flyttede til en anden by. Så jeg var allermest ked af, at jeg savnede min lillesøster. Så jeg var jo en glad dreng og sådan noget, men når jeg husker tilbage, så når jeg husker det, som jeg tit var ked af, at jeg savnede min lillesøster, jeg følte, jeg manglede noget. Så min farmor og min bedstefar flyttede jeg ind til, da min farmor blev skilt. Og der var det første gang, jeg følte, at jeg blev forladt, det var da min mor hun rejste, og min lillesøster. Da jeg er 10 år, der i mit 10. leveår 1975, der dør min farmor. Og det var jo kvinden i mit liv. Stjernen, hende der var alt overskyggende i alt, hvad jeg foretog mig. Sådan. Jeg var jo det førstfødte barnebarn, og min farmor forkælede mig. Og ja, hun behandlede mig faktisk som en stjerne, når jeg sådan skal beskrive det. Og det var faktisk også omkring mellem 10 og 11 år, der begyndte jeg at tage stoffer. Så jeg spillede ishockey, og jeg var en del sammen med min far nede i skøjtehallen. Og min lillebrødre, jeg fik senere hen 2 små brødre. Og de spillede også ishockey, så jeg havde noget relation til min far, men jeg boede ved mine bedsteforældre. Men jeg så min bedstefar, han havde nogle piller, og dem spiste han samtidig, når han ikke havde det så godt. Jeg kan ikke sådan huske, hvordan det hang sammen, men i min verden havde han det bedre, når han havde spist sådan en pille. Og det gjorde jeg. Måske var jeg 11 år eller deromkring. Og der fandt jeg en helt ny verden, hvor jeg havde en følelse af, at jeg var noget. Og at jeg turde at stå lidt mere ved mig selv. Som 12, måske mellem 12 og 13 år, når jeg havde spist et par af de piller der, så turde jeg godt at fortælle en pige nede onsdag aften nede i ungdomsklubben, at jeg gerne vil danse med hende, eller jeg synes, hun var sød, eller jeg turde også at sige fra over for nogle af de der fyre eller de andre i min omgangskreds, vennerne. Altså for eksempel kunne jeg prøve, ved du hvad, det ville jeg ikke finde mig i. Vi kan gå udenfor, eller hvad det nu her handler om. Og det var jo sådan et sprog, for det var jo den form for venner, jeg fandt. Jeg fandt ikke nogen, der ville fortælle mig, at det der, det gør man ikke som 13-årig, Lars. Det kender jeg ikke nogen, der gør. Så jeg fandt nogen, der havde samme interesser som mig. Og ja, så kom hassen, så kom alkoholen, var også en stor del af mit liv allerede, der er 12 års alderen. Og altså, jeg tror, der er masser af mennesker, der har prøvet at ryge has, og fik det rigtig, rigtig dårligt, og så holdt op. Sådan fik jeg det også. Jeg fik det rigtig, rigtig dårligt, men min tankegang var, at hvis jeg gør det i morgen, så er det sgu nok anderledes. Så jeg gjorde det også dagen efter, og jeg røg egentlig meget af has,
og jeg grinede, og jeg havde det sjovt, og alt det der, der sådan, er det der, der er træk, altså drivkraften i det. Men det gik også hurtigt, hvor at, så var det ikke nok mere. Min fars nye kone, min mor, for jeg kaldte hende min mor, hun var der i mange, mange år i mit liv. Hun hentede mig på sygehuset, indtil jeg var 17 år. Der hentede hun mig en gang om året eller sådan noget, fra jeg var 14 år. Eller mere end da, altså mindst en gang om året. Jeg tror, jeg har fået 7 overdosis, og fra jeg var 14 til jeg var 17. Og det var et meget godt tegn på, hvordan jeg levede mit liv. Altså enten var det for lidt, eller også var det for mig. Jeg havde aldrig en fornemmelse af, at jeg kunne finde sådan en gylden middelvej. Og det var også min sindstilstand inden i. Enten var jeg helt vildt dårlig, eller også var jeg skidegod. Det var sådan, jeg levede. Jeg boede alene med min bedstefar, efter min farmor døde. Og jeg kan huske, altså det var tit det her, men et år juleaften, der var vi alene. Og så da TV-avisen er slut, så siger han, nå, nu går jeg i seng, Lars, men du ved, hvor sodavand, slik og kage og sådan var. Og vi havde åbne gaver og spist, så det var sådan mit liv var. Dem havde jeg nogle stykker af. Så jeg fandt jo relationer på gaden og levede mest mit liv der. Da min far var død, der begyndte min bedstefar også at drikke mig, og jeg samtidig kom hjem, hvor han lå bevidstløs ude i gangen af alkohol. Så jeg skulle sørge for, at han kom i seng. Jeg skulle sørge for, at jeg kom op om morgenen og kom i skole. Og nogle gange kunne jeg først sove klokken 3-4 stykker, fordi der faldt de i søvn, og så var der ikke mere fest. Og en lang periode drak han slet ikke, og var den mest fantastiske rollemodel i mit liv. Så det svinger også mig. Jeg ved godt, jeg har et problem i den tid der. Jeg fortæller min bedstefar, at jeg gerne vil flytte hjemmefra, og han installerer mig i en toværelses lejlighed. Der er jeg ikke engang fyldt 18. Fuld møbleret. Flot lejlighed. Og det var sådan mit problem. Det var jo, at hvis jeg flyttede hjemmefra og kunne begynde at vokse og udvikle mig, som jeg tænkte, der var det, der skulle til. Det var ikke så meget stofferne eller min måde at være på sammen med menneskerne i mit liv eller med min bedstefar derhjemme. Hvis jeg nu fik det her, så blev det bedre. Så jeg fik den her lejlighed, men det blev ikke bedre. Jeg meldte mig. Jeg blev kaldt på session, og hele min familie var marinesoldater. Så jeg meldte mig frivilligt til marinen. Og når jeg ser tilbage på, så var det faktisk mit første forsøg på at holde op med at tage stoffer. Så jeg kom ud og sejlede med bevogtningsfartøjet. Der var vi 24 mand ombord. Og der var to, der ikke røg has. Så det hjalp heller ikke. Jeg havde simpelthen ikke, jeg havde ingen stopklods, jeg havde ikke karakter til at stoppe. Så jeg stikker også af fra militær, jeg er sygemeldt, og jeg er også i perioder er meget selvskadende, jeg skærer i mig selv. Jeg er bare selvskadende på alle mulige områder af mit liv, for selvfølgelig, når jeg spiser piller eller sniffer amfetamin, eller jeg spurgte engang, hvad det var for nogle piller, når der er nogen, der sagde, at de havde nogle gode nogen. Jeg åd dem bare. Så omdrejningspunktet i mit liv var jo sådan en selvdestruktion. Da jeg er færdig med militæret, hvor jeg afsluttede min værnepligt med, at jeg kunne ikke komme ind som sergeant eller konstabel. De ville ikke engang have, at jeg søgt ind til hjemmeværnet, fordi i tilfælde af krig kunne de ikke have sådan nogen som mig ombord på det skib. Jeg afmønstrede det skib der, fordi at alt mit misbrug, jeg kunne ikke styre det mere. Altså, jeg drak 30 bajer om dagen, mens jeg var ude at sejle med det bevogtningsfartøj. Jeg røg has om aftenen.
når jeg kom tilbage fra weekend om søndagen, så var jeg så påvirket, at om onsdagen så opdagede vi var sejlet, og jeg spurgte, hvor lang tid siden det var, vi havde forladt havnen. Og, altså sådan, det ene med det andet gjorde, at, at de var sgu ikke trygge ved at have sådan en som mig ombord. Så jeg afmønstrede det skib her og kom så i sådan en bevogtningsdeling. Og der stak jeg af fra og kom tilbage med, jeg havde flasker med, altså colaflasker og sådan nogle halvliters colaflasker med. Når jeg havde været hjemme på weekend, så havde jeg sådan 4-5-6 stykker med valmue-te. Og det er jo ren opium i teform. Så sad jeg og drak det og skue og skyde. Og jeg var højere lader på en 40 mm kanon. Altså det var helt vanvittigt det der. Så det var heller ikke en lykkelig tid i mit liv. Og det var sådan, mit liv egentlig havde tegnet sig indtil nu. At der var ikke rigtig noget lykkeligt i det. Altså jeg synes altid, jeg var så uheldig. Og der var aldrig noget godt til mig. Det var sådan et set point, eller sådan en grundtilstand i mit liv. Så når jeg tog stoffer, så tænkte jeg ikke så meget. Så var jeg fri for at være mig. Jeg tror faktisk, at da min mor og far bliver skilt, mit første stof var fantasien. Min første flugt var at fantasere mig ind i en anden familie, hvor mor og far og min søster, jeg havde kun søster på det tidspunkt, hvor min søster er der, og de er gode venner, mine forældre, og vi bor hyggeligt og har det godt sammen. Og nogle af de der fantasier, de blev så virkelige, at det var også det, jeg fortalte, så jeg har også løgnet tidlig i mit liv. Og det var også sådan noget, der altid fulgte med mig op igennem, altså som mit misbrug udviklede sig. Jeg har altid, altså jeg har sgu været fuld af løgn hele mit liv. Da jeg er færdig med militær, kommer jeg hjem, og så skal jeg arbejde. Altså det er lige meget, hvordan vi har det i vores familie, eller hvordan man er. Men man skal have arbejde. Når man arbejder og tjener penge, så er alt godt. Og jeg fik arbejde på Aalborg Værft sammen med min far. Det var ikke godt, så kunne han rigtig holde øje med mig. Men jeg arbejdede der i et stykke tid, og jeg fandt mig en kæreste, og vi flyttede sammen. Og hun blev gravid, og vi fik en dreng. Jeg sagde mit arbejde op, fordi jeg synes ikke, jeg havde tid til det. Ja. Jeg vil lige springe lidt tilbage, fordi den tid mellem skole og så soldat, eller min militærtid, der var jeg lærer som maler, og det var jeg i 2 år, der sagde jeg også min læreplads op, fordi det tog for mig af min tid. Det kostede penge at gå på arbejde. Når jeg solgte has eller piller og sådan noget, og tjente rigtig godt på det, så skulle jeg jo passe mit arbejde, og så kunne jeg ikke handle, så det kostede penge. Så jeg sagde min læreplads op. Og det er en af de der, jeg har haft nogle geniale idéer, synes jeg selv, men jeg delte dem ikke med nogen igennem tiden, sådan, så jeg tog nogle hurtige beslutninger, og det er også et kendetegn i mit liv. Jeg meldte mig også ud af fagforeningen en gang, fordi med 2 børn, så var det bedre at være på kontanthjælp, og så var jeg også fri for at skulle arbejde hele tiden, eller sendes ud som langtidsledig, eller sådan. Det passede nu heller ikke. Det var også en illusion. Men jeg får de her 2 børn sådan over en årrække, og der går jeg også hjem og passer dem, mens min kæreste arbejder. Det meste af tiden sælger jeg altså stoffer hele tiden med som hjemmegående husfar. Jeg har børn til at rende om fødderne på mig, og jeg har folk, der kommer. Vi har mange mennesker, daglige gang af mange mennesker i mit hjem. Og det er jo mennesker fra alle samfundslag, der kommer og køber has og piller eller amfetamin. Men det er jo ikke alle, der er lige velopdragende, og alle, der er lige ordentlige. Så der var også mange,
der ikke var godt selskab for mine børn. Ja, det kan man sige. Det var ikke nogen af dem, der var. Men der var nogen af dem, der var hurtigt ind og hurtigt ude. Og så var der nogen, der sad der hele formiddagen eller hele eftermiddagen. Jeg har fået mange reprimander fra min ældste søns børnehave, når jeg var nær at hente ham ved børnehavens lukketid. Og jeg var påvirket, og jeg lugtede af alkohol. Men der var ikke nogen, der rigtig... Det var bare sådan en reprimander, og så var det der. Og så snakkede de med min kone, og så kom hun i et stykke tid, og så glemte de lidt det, og så kunne jeg stadigvæk leve mit liv, som jeg gjorde. Altså, der var ikke rigtig konsekvenser af det. Der er masser af konsekvenser, men de er først kommet senere hen. Jeg begynder også at blive mere kendt af politiet. Jeg har de venner her, hvor vi er enige om den her måde at leve på, og der er anderledes regler for mig i forhold til, hvordan samfundet er.